alle sammen. Jeg håber, I har haft en dejlig sommerferie. Nora Næsehorn og Molly Mus har i hvert fald haft den bedste og dejligste ferie med deres bedstemor og bedstefar på camping. Her i sommerferien, der har de haft brug for hjælp af en masse dejlige børn til at klare og finde forskellige ting i bøgerne fra Nomo Bog. Du kan se, her sidder de og venter på at blive hentet ude ved vejen. Og allerede der har de brug for jeres hjælp til at finde bilen, så de kan komme godt afsted. Så hvis I tænker, at I kunne have lyst til at få en nytænkende visuel samtalebog for Nomo Bog, så er den stadigvæk tilgængelig inde på min hjemmeside. Der er blevet lavet en ny pris til jer derude, og det er en fast pris. Så nu er den også blevet lidt billigere, hvis det kunne være noget. Og husk altså, at du får 2 bøger i en. En lille læsebog, som er til de voksne, hvor der bliver læst op i, og hvor der vil være forskellige opgaver, som jeres børn skal hjælpe med at finde, så at de kan få den allerbedste ferie. Og så får jeg simpelthen sådan en stor en her, som er til børnene. Den skal lægges foldet ud foran dem, så de kan sidde og hjælpe hinanden med at finde de forskellige ting, som er blevet væk. Ja. Så husk, at I kan købe min bog på www.nomobog.dk. Og ellers så håber jeg bare, at I må få en helt fantastisk dag i det dejlige vejr. Hej hej.